Tak. Jeg er Latino, a.k.a. Big Nah. Det player, salsa, money, hun kollekter. Mr. Flashy, pigernes papi. Classy som sushi, serverer med saki. Jeg vil gerne invitere dig jul. Jeg har købt din kære og giv dig et guld. Så er du klar til at lave noget specielt? Vi spiser samme sted som Peter har selvfølgelig. Vi kan tage på klub. Hvad siger du til den lorte? Vi skal blive den ære, give den hele armen. Og så til hjem til dig. Kom nu, skat. Hvad sker der? Hvad er det godt? Hun er så snobbet, og hun spiller så kostbar. Jeg ved, at hun vil have mig, fordi jeg er så sej. Det synes jeg er så dejligt. Og jeg kan ikke stoppe, jeg er alt for nær. Ham der spiller smart, har svært hvad der på. Det store sæt tager jeg selv. Top model, ekspedient. J-Lo booty, så jeg på den igen. Hun siger undskyld her, er der noget specielt? Jeg kan hjælpe med eller klappe dig selv. Jo tak, sexy little mama. Jeg leder efter briller for Dolce Gabbana. Kender du Cuba, hovedstad Havana? Jeg har 2 billetter, skal vi derned med jer? Tag dine veninder med, og lad os komme afsted. Vi ses, hvad tror du selv? Hun er så stolt, og hun spiller så kostbar. Jeg ved, at hun vil have mig, fordi jeg er så sej. Hun har set mig, hun tjekker mig ud. Jeg kan se, peger på mig fra den ene side af klubben. Hun prøver på at lade som en ting. Du ved selv, at så kun er ude efter penge. Virker ikke generet. Nej, desværre. Hun virker reserveret ligesom Dark Later. Burberry chick, spændt op til Gucci. Fra Chanel, ud fra Dolce Galucci. Ikke noget problem, så jeg ikke kan bruge det. For jeg ligesom James Bond, når jeg spiller kortene. Så drop det bedst mig, for jeg kan se det på dig. Og når natten er om, så har jeg med. Du siger nej, så tager jeg det som et ja. Jeg er ingen superstar, men mere en superplayer. Ny frisyr og nyt træningstøj. Det er ikke så svært at se, at du vil have mig. Hey, du skal på sangskole, mand. Hun er så stolt, og hun spiller så godt.